har en pose i hånden. Hvad skete der lige for Frederik? Hvordan? Hvad? Han er optaget. Hvad satan? Hvad sagde det? Det er B. Olsen her. Hvad fanden er der galt her? Prøv lige at snakke noget på hugusk. Du bliver nødt til at slappe lidt af, min ven. Ellers går det bare helt galt. Prøv lige at snakke på Hugus. Hugus ting. Hugusk. Hvad vil du gerne have, jeg skal sige det, ven? Du skal være en bandit. Skal jeg være en lille bandit, hva'? Med alle sammen? Så er det altså sidste chance. Er det ikke det, han siger, når man dør i det her lort? Så er det altså sidste chance, du. Skal vi gå til højre, eller skal vi gå til venstre? Jeg må hellere spørge Hugeline ad, når jeg kommer der ned til hende. Eller slipper, hvordan kan du lave dem, Du er hva'? for vild, mand. Det er jo bare med sin stemme, og så bare sætte den sammen og sådan. Jeg kender også en, der kan det, der lyder så fucking sjovt, det gør. Er der ikke nogen, der vil ryge en pille med mig? Nej, jeg tager kun svampe. Det er også helt okay. Det vil jeg nok også på os. der gør det. De er hjemmelavet. Hallo, hallo. En mand i dag med tøj. En mand i dag med tøj. Birk, du stjerner bag dit øre. Ja. Ulovligheder. Hvad fanden sidder jeg og laver? Ej, Bo. Ja. Hej, min lille ven. Hej. Hvor skal vi hen lege det? I den sidste kone. Nej, vi skal lege. Jo. Nej, fordi der er noget forbudt til dig. Du er for syg, mand. Ej, hvor genialt. Min far siger, at jeg kunne snakke med dig. Hallo, vi skal finde to med. Jeg kan godt lide patter. Det kan jeg også godt. Luk arret, kælling! Tal ordentligt. Hold kæft! Opfør dig ordentligt. Hold kæft! Hvad fuck, man? Han sidder og afspiller alt muligt mærkeligt. Jeg kigger på dig. Nå, det er ikke Jeg nogen. lider lige. Nå, det er ikke ham, der laver nogen af stemmerne, eller hvad? Ikke det der nu, nej. Det tror jeg sgu ikke. Nej, det er ikke ham. Hvorfor tror du ikke det? Fordi det er mega let at høre. Yeah. Var det dig, der grinte til ham? Nej,